Hvis nogen nævner kongen af Premier League, så tænker de fleste nok på ham her, Niklas Bender. Men det er ikke det, vi snakker om i dag. Vi snakker om kongerne af Premier League, og det er det, vi kan se på skærmen her. Well, det var ikke de fire spillere, der var fremme her. Det er ikke dem, der er kongerne af Premier League. Det er dem her. Og specielt lad os ham ude i højre side der. Thiago Silva, mine damer og herrer. Her er jeg, vi er tilbage igen, og jeg skal beklage på forhånd, min stemme er rigtig, altså den er ekstremt hæs. Og lige snart jeg bare begynder at komme sådan lidt op i gear, og sidde og råbe lidt, og skrige lidt, og så videre, så er den fucked. Og den er ikke så fucked endnu, fordi jeg lavede en second channel video, som, lad os bare sige, var lidt vild. Så hvis I har lyst til at tjekke den ud, så er der link til min second channel, som er altid nede i beskrivelsen. Jeg er begyndt at uploade på den igen, kommer til at uploade ret ofte på den igen. Så ja, hvis I har lyst, så gå ind og tjekke den ud. Jeg kan anbefale at tjekke videoen ud, den seneste video i hvert fald. Der var lidt memes i hvert fald. Anyways, det er ikke det, det skal handle om i dag, som sagt. Det skal handle om Premier League, om kongen af Premier League selvfølgelig. Og der er faktisk nogen, der foreslår noget sjovt, man kunne gøre. Det her med, at når du skal spille en kamp, så kan du spille det her, det der hedder highlights. Altså bare lige at tjekke, se. Så jeg går ud fra, at det der gør, det er, at man simulerer kampen, og så kommer der nogle tidspunkter i kampen. Det kan være et angreb, altså dig, der har et angreb, eller det kan være modstanderen, der har et angreb, og så skal du enten færdiggøre angrebet, eller du skal forsvare modstanderens angreb. Gå ud fra det, sådan at man gør. Jeg har ikke prøvet det før, men der var nogen, der foreslog at gøre det, og det lød faktisk vildt grineren. Så det har jeg tænkt mig at prøve at springe ud i den her episode her i hvert fald. Først og fremmest så har vi altså lige Bournemouth, og jeg tænker, den spiller vi bare sådan helt normalt. Bare lige sådan for lige at starte ud på det, og så kan vi kigge på det her spilhøjdepunkter bagefter. Og holdopstillingen, den har vi her. Vi kører faktisk med et par reserver. Først og fremmest har vi med de på kassen. Dumfries kommer til at starte på højre bakken sammen med Kimpembe på den højre centerbak. Silva som altid starter selvfølgelig kaptajnen og Chilwell på venstre bakken. Midtbanen består af Kanté, Kovacic, Mason Mount, og foran, der er ingen tvivl. Det er selvfølgelig Sterling, Dembélé og Cristiano Ronaldo. Så ja, lad os bare komme i gang. Det er en god bold. Meget god bold, de sender ned i dybden. Tripler ind i banen. Bolden ligger lidt bag ham. Han får en afslutning på deres kantspiller. God redning af Mendy, i første omgang i hvert fald. Vigtigt det der, don't freeze. Fantastisk tackling faktisk, tager det lange træk, og så kan vi lave en kontramulighed her måske. Lægger den i dybden, Dembélé, Ronaldo er inden foran der. Der skal selvfølgelig bare afsluttes med en ydersidespark, som er så OP i FIFA 23, og det viser vi, hvorfor det er. Cristiano Ronaldo nikker lige en skalle til Jørgen Flad, fuld Jamie Vardy style, og vi ser den bare lige igen her nydeligt lagt ind af Dembélé, og ja. Den, man ved det bare, når du laver den der, den sidder der nærmest 10 ud af 10 gange. God mulighed her til sidst, måske for Bournemouth, hvis de kan nå at spille den op. Nej, det kan de ikke. Vi tackler dem, og der bliver færdigt til halvleg. Og det var en meget, hvad kan man sige, begivenhedsfattig første halvleg. De havde en okay chance i starten af kampen, Bournemouth, og så havde de en god chance med CSU, som vi sparkede til 1-0. Hvilket også er resultatet indtil videre, eller stillingen indtil videre. Ja, der er ikke så meget at sige det. Det er faktisk en kamp, hvor der ikke er nogen af holdene, der skaber det store. Meget kamp, det er bare spillet sådan på midten af banen. Jeg tænker, vi skal lave et par udskiftninger, eller i hvert fald en enkelt en af slagsen. Og man kunne måske godt lige smide Dembélé her i stedet for, vi ved, at han kan spille venstre kant. Vi ved, at man kan spille højre kant, så hvis vi nu gør det sådan, så kan vi på en offensive midt smide en... Jeg har ikke lyst til at smide Fekir faktisk. Jeg synes, det er... Det vil være lidt spild at sætte ham ind nu. Nu var jeg lige, når pointen ligesom er at spare ham, kan man sige. Så jeg tænker, vi smækker en Gallagher i stedet for. Smukt spil det her. Det var ikke lige det, han skulle ligge til, men ved du hvad, det fungerer stadigvæk. Connor Gallagher laver det lækre lille chip, og det virkede faktisk. Det virkede faktisk. Det var måske lidt heldigt. Jeg ved ikke hvorfor, det lignede bare, at keeperen var på vej ud. Og jeg tænkte, ved du hvad, lad os prøve at chippe den. Chips fungerer nærmest aldrig i FIFA 23. Jeg ved ikke, om du kan kigge på keeperen derinde. Han står sådan rigtig skidt. Prøv at se, det ligner lige sådan, tog et skridt ud. Jeg ved ikke, hvad lige pointen med det var. Jeg tænkte, ved du hvad, vi chipper den. Han er løbet igen, Conor Gallagher simpelthen. Dobbelt målskytte måske. Det kunne faktisk godt være. Og vi laver den, og det fungerer bare igen. De der outside of the foot shots. Hvad man siger. Ydersidespark. Er det hedder på dansk? Der var den der. De fungerer altså bare hver gang. Conor Gallagher to mål nu, som indskifter. Det er to mål på en halvleg. Hans to første for os i den her Premier League sæson faktisk så dejligt at se også. Hvordan der, det er bare nydeligt. Og det er faktisk lidt vildt, at bare går ind hver gang. Men hey, jeg klager ikke. Vi skal lige have lavet et par sidste udskiftninger, inden der bliver fløjtet til, inden der bliver fløjtet af, er det jeg prøver at sige. Vi smider en Aubameyang ind. Vi fyrer en Fofana i stedet for Thiago Silva. Og that's it.
Okay, ja. Havde egentlig trykket aflevere først, og så nåede jeg at trykke cancel. Det fattede spillet ikke rigtig lige. Det er godt lavet det der. At Bournemouth, de scorer simpelthen 3-1. Folk ser ikke. Seriøst, jeg havde det med Denzel Dumfries. Jeg trykkede kryds, fordi jeg aflevere første gang. Så ser jeg, at han ikke er i en position, hvor jeg kan aflevere, fordi manden bliver dækket op. Og så trykker jeg cancel. Men den fattede ikke rigtig, at den skulle cancel. Så Bournemouth scorer lidt ned, og vi holder et clean sheet, men... Oh well, det... Vi overlever nok. Oj, og så har han løbet Dembélé lige præcis. Lige præcis. Han får den lige med. Lægger den op til at bamse Basse, der lige chipper den op. Og jeg har forsøgt egentlig at lave et saksespark. Det var måske lidt dumt, men here we are. Og med det, mine damer og herrer, bliver der fløjtet af 3-1, vender vi her mod Bournemouth. Og det må siges at være en stensikker sejr. Vi sad på dem fra start til slut, pretty much. Lidt ærgerligt, som sagt, vi ikke holder clean sheet, men det er, hvad det er. Og jeg vil også sige en ting, tror jeg nok, jeg er blevet rimelig fast besluttet på nu. Det er, at næste gang vi møder en, hvad kan man sige, lidt i godsøjne modstander, så bliver det sat op på ultimative sværdesgrad, i stedet for længe. Nice. Det er bare roligt. Det gør jeg næste gang 100%. Og så er vi tilbage igen. Mine damer og herrer, St. James' Park skal til, vi skal møde Newcastle, som ligger 12 point, 5 point bag os. Vi skal selvfølgelig have øget den afstand, vi har ned til dem. Og den her gang, mine damer og herrer, så skal vi altså prøve det her spilhøjdepunkter her. Bare lige for at se, hvad det går ud på, fordi why not? Det kunne være sjovt at teste i hvert fald. Så vi skal lige først have sat en holdopstilling. Og ved du hvad, mine damer og herrer, eftertanke? Jeg gider faktisk ikke ændre noget. Lad os bare køre det sådan her. Vi kører lige på kassen. Reece James, Koulibaly, Thiago Silva, Ben Chilwell i forsvaret, Kante, Kovacic og Havertz på midtbanen, Sterling, Ronaldo og Dembélé. De tre spillere op foran. Det er lidt sådan, vores standardholdopstilling er. Måske lige normalt er det så Fekir, men han er ikke sat i standardholdopstilling. Det skal jeg lige ændre på i hvert fald, men ellers så er det stærkest holdopstilling, vi har. Så lad os prøve det. Spilhøjdepunkter. Let's go. Okay, kontra til Chelsea efter 8 minutter. Okay, I like it. I like this. Let's go. Okay, vi skal se. Vi har faktisk... vi har Dembélé. Han er helt fri der. Jeg ser ham hurtigt ned på minimappet. En mod en mod Keeps. Dembélé. Outside of the foot shot. Hvorfor afslutter han ikke med? Vent, højre med højre benet. Oh well, eller med venstre benet. Anyways, vi fortsætter. Og vi har Kovacic. Vi har et angreb. Okay, det er faktisk bare det. Ja, vi kører her. Kai Havertz. Og vi mistede bolden. Det var meget antiklimatisk. Vi har straffespark efter 30 minutter. Okay, nu kan vi ikke fejle. Vel, right? Vel. Det første straffesparksmål, måske i den her karrieremode. Ronaldo skal selvfølgelig tage det. Og vi tager det her. Vi sætter den bare i midt. Selvfølgelig gør vi det. Iskold CR7. Som altid. Hvem havde nogensinde tvivlet ham på straffespark? Gør det til 1-0. Og det var ikke helt en rigtig syg, vi lavede. Men vi tager det alligevel. Okay, sololøb af Chelsea her. Spændende. Så hvad sker der? Bolden kommer. Okay, bolden kommer bare til Dembélé. Kan vi vide, om vi kan få en ordentlig afslutning på den her gang, Dembélé? Måske. Ved du hvad, det fungerede. Vi tager det. Jeg havde altså... trykket outsider til footshot og håbede på, at han ville bruge højre benet. Han brugte så venstre benet. Men det fungerer stadigvæk. Vi skal ikke klage. Han gør det til 2-0. Og det er overraskende nemt det her. Vi har vildt kun haft angreb. Altså har Newcastle lyst til at forsøge at lave noget? Nej, det har de faktisk ikke. Vi fortsætter. Chelsea angreb. Jeg kan lide det her. Okay. Dembélé. Igen i angreb her. Lægger den ind til CR7. Jeg ved ikke, hvad fuck det der gik ud på, men vi har den alligevel. Vi har den ikke alligevel. Fuck sig ikke. Jørgens Park til Newcastle efter 89 minutter. Det var godt nok meget, meget sent i kampen. Skal de have en lille reducering for at gøre det spændende? Kampagna. Ud og tør Jørgens Parket. Alle mand skal bare tilbage og forsvare Mason Mount. Væk med den. Væk med den. Nemt. Ses Newcastle. Sæt jer på den altså. Hvad har vi så nu? Kampen er slut. Og vi vinder 2-0. Ærligt talt. Det var faktisk virkelig sjovt det her. Det var faktisk virkelig, virkelig sjovt. Jeg glemte så at sætte den her kamp op på ultimativ. Det ville jeg nok have gjort faktisk. Også selvom Newcastle er et lidt bedre hold. Men stadigvæk 2-0 vinder vi her. Det her skulle jeg ærligt faktisk tænke at prøve noget mere. Også fordi man kan bare komme lidt hurtigere igennem kampene. Det jeg jo plejede at gøre førhen, det var, at jeg spillede... Altså, når jeg sådan kom senere hen i karrieren, og når serien egentlig bare sådan skulle sådan lidt speedes op, så plejede jeg at gøre det sådan, at jeg, for jeg har set det selvfølgelig, jeg spillede 3 kampe per episode, og så simulerede jeg 3 yderligere kampe i samme episode, så vi kom igennem 6 kampe per episode. Det jeg kunne gøre nu, det er, at jeg kan spille 3 normale kampe, og så måske tage 3 kampe med det her højdepunkterspil. Det kan være, jeg kigger på det i de fremadrettede episoder i hvert fald. For nu, well, det blev til en 2-0 sejr. Det var ikke så tæt, som jeg havde forventet, det ville blive. Men vi tager det, og hopper videre til næste kamp. Og vi er tilbage igen med netop den næste kamp i dem og her. Det er imod Dinamo Zagreb i Champions League, som indtil videre har tabt deres 2 første kampe. Vi har vundet vores 2
første kampe. Så ja, vi skal egentlig bare have sat en holdbestilling. Og jeg prøver at høre, det her det er bare nærmest ren og skær ultimativt pakket reservehold, vi har her. Vi kører med Kepa på kassen, vi kører med Dumfries, Fofana, Kimpembe og Cucurella nede i forsvaret. Jeg ved ikke, hvorfor Kimpembe er kaptajn, men fuck it. Han er tydeligvis en Sigma-man, der bare har taget armbåndet på sig helt af sig selv. Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi må acceptere det. Vi har Gallagher og Zakaria, har vores på midtbanen. Op foran har vi den her gang ikke den belevede bekendt. Nej. Aha, I troede lige. Det er Mason Mount. Flot at starte på højre kant den her gang. Sterling, well, han er der selvfølgelig som altid. Ude på venstre kanten, stakkels Sterling, der bare spiller alle kamp. Eller, well, det er fedt nok for ham, men også samtidig, det må være lidt hårdt. Brodjan får lov at starte op foran i den her kamp her mod Dinamo Zagreb, og jeg tænker, at vi laver det her spilhøjdepunkter igen, fordi det var ærligt faktisk virkelig sjovt. Man kan også se, at jeg kan lave det her, man også kun spiller angreb. Det synes jeg ikke er særlig sjovt. Jeg vil gerne spille det hele, så ja, lad os bare gøre det. Og vi ligger ud. Åh nej, okay. Er der mere pres på, end Newcastle formåede at give os i hele sidste kamp? Vi har altså et kontraangreb til Dinamo Zagreb. Løber i dybden her. Fofana skal ud og dække op for ham, får afværet den. Halv det første omgang og får taklet ham. Solid forsvarsarbejde. Og det er simpelthen Dinamo Zagreb igen. 2 minutter, der er gået 2 minutter, boys. Og de er allerede i angreb igen. Hvad laver I? Skal jeg komme ind og redde jeres røg igen? Okay, here we go. Hvem har vi her? Oh, det er godt spillet. Det er faktisk virkelig godt spillet af Dinamo Zagreb. De laver et powershot, og vi får den blokeret i første omgang. De har den endnu, og vi får kommer af med bolden. Okay, solid. Og nu er der en kontramulighed til os. Hvem har vi nede på venstre kanten? Der har vi, vi har Sterling. Og højre kanten, der har vi en Mason Mount. Han får den derude, Mason Mount, lægger den ud til ham. Egentlig rimelig godt spillet. Så mangler vi bare nogle løb ind foran. Vi har Sterling derinde foran. Oh my god, det havde næsten været for meget det gode. Outside of the foot af Mason Mount. Og sidelæns straffespark af Sterling går så over mål. Men vi har straffespark. To straffespark i streg. Jeg har ikke fået en straffespark i alle de kampe, jeg har spillet. Så simulerer jeg to, eller altså laver det her i to kampe. Og så får vi både to straffespark. Det er faktisk lidt vildt. Brogia, han får lov til at sparke. Why not, mine damer og herrer. Og rammer den perfekt. Ud i højre side, sætter den stille og roligt, køligt sparket ind af Brodja, som scorer. Jeg ved ikke engang, om det er hans første mål, faktisk. For, altså sådan generelt. Jeg kan ikke huske, om han har scoret eneste mål faktisk indtil videre. Ligegyldigt hvad, så er han i hvert fald i ekstase. Han er så meget i ekstase, han ligger sig ned, og Conor Gallagher kommer og ligger sig ovenpå ham i ren skær ekstase. Mine damer og herrer, vi får en 1-0. Vi har den næste her. En indlægsmulighed til Dinamo Zagreb stod der, som så ikke blev til indlægsmulighed alligevel. Han valgte bare at spille den ind på midten af banen, men okay. Orsic, vi ved, han kan noget i virkeligheden. Kan han også noget i FIFA? Tydeligvis ikke så meget endnu. Men pas nu på, hvad vi siger, fordi lige om lidt, så kommer de sgu op. Det er faktisk godt spillet, og vi får den afværet. Okay, thank god. Vi har et frispark her. Dumfries. Okay. Skal vi bare prøve? Skal vi prøve indlægget måske? En skruet inderside. Lægger den helt om bag os, hvor der ligger en brochure måske. Lad os prøve den. Det er i hvert fald ham, vi søger. Den var ikke engang i nærheden. Holy shit, det var tragisk det der. Det var decideret tragisk. Okay, kontramulighed til Chelsea. 55 minutter spillet. Det er en chancerig kamp det her, sammenlignet med den mod Newcastle i hvert fald. Fekir får bolden her. Tager den ned. Der var eddermame meget mere fart på, end jeg havde regnet med. Det var meget elendigt. Kontra til Dinamo Zagreb. Okay, der er pres på nu. Vi har lige haft et hjørnespark, ligner det. Og nu skal vi hjem og forsvare. Kukureya, han skal følge med sin mand. Det kunne han ikke rigtigt. I stedet for, Dermich vender godt rundt. Og så, okay, det var, så var der så ikke kontramulighed længere. Det var så den kontramulighed. I har ødelagt det for jer selv. Og derfor tager jeg bolden, fordi fuck jer. Hvad vil jeg ind i Dinamo Zagreb? Vi har et angreb. Okay. Hvem er det, der har bolden her? Mason Mount. Og der er en Brogia. En lille fræk Brogia inde på. Inden foran der. Lægger den til med det samme. Tager den ned. Dobbelt målskytte måske Brogia. Holder den ned endnu. Og får strafspark. Vi får strafspark. Jeg ved ikke hvordan. Lidt bullshit strafspark måske. Men vi tager det. Og vi får selv lov til at tage det selvfølgelig også. Perfekt. Let's go. Brogia. Dobbelt målscore. Why not? Rammer den perfekt igen. Og laver en lille chipper i midten af banen. Because that's how we do it. Armando Brogia, mine damer og herrer. 2 basser. Og han laver den. Ja tak. Jeg ved ikke, hvad det skulle forestille. Men i hvert fald 2-0 til os. Og så var det det. Det var det for kampen. Vi vandt 2-0 mod Dinamo Zagreb på 2 straffespark. Ja, det er i hvert fald, jeg vil faktisk sige, ærligt talt, det er en vildt fed feature, det her, de har lavet EA. Altså ærligt talt, fucking fedt lavet. Jeg er virkelig stor fan. Så det er sådan noget af det her, jeg tænker, fedt. Det viser tydeligvis, at de stadig prøver at i hvert fald improve karriere mod bare en lille smule. Og det sætter jeg faktisk virkelig stor pris på. Så skud til EA for det her. Det var faktisk virkelig, virkelig fedt lavet. Og som sagt, vinder 2-0.
9 point ud af 9 mulige i Champions League gruppespil indtil videre. Det ser meget, meget godt ud. Og med det sagt, så hopper vi videre til Wolves, som jeg tænker bliver den sidste kamp i den her episode. Så har vi trods alt alligevel spillet 4 kampe, kan man sige, selvom jeg kun har rigtigt spillet 2 af dem. Jeg håber, det giver fint nok mening for jer. I hvert fald som sagt har vi Wolves, som ligger på 8 point indtil videre. De har ikke fået den bedste sæsonstart, og det skal vi selvfølgelig udnytte. Og vores holdstilling, den får I her. Vi kører med mænd lige på kassen. Reece James, Koulibaly, Thiago Silva og Thiago ned i forsvaret. Kovacic, Kante, Fekir på midtbanen. Dembélé, CR7 og Sterling op foran. Det er vildt den absolut stærkeste holdopstilling, vi har. Altså, det bliver ikke bedre end det her. Måske en Kimpembe bedste for Thiago Silva. Måske en Havertz for Fekir. Who knows? I hvert fald faktum er, det er stærkt, som vi stiller op her. Og det er der meget god grund til. Læg mærke til ultimativ. Vi skal officielt spille den første rigtige kamp på ultimativ mod Wolves her. Så det kræver også, at vi stiller stærkt op, fordi jeg er rigtig spændt på, hvordan det her det kommer til at gå. Og det er godt spillet. Der er ikke offside på Wolves. Åh gud, det er godt lavet. Vildt god skud finder også i 2 omgange. Okay, og der ser du bare, hvor tydeligt der er forskel på legendarisk og ultimativ. Vi lige spillede en kamp på legendarisk, hvor jeg ved godt, der er forskel på Bournemouth og Wolves niveaumæssigt, eller i hvert fald spillerkvalitetsmæssigt. Men stadigvæk, Bournemouth var ikke i nærheden af noget nærmest i hele kampen. Og så har du Wolf, der bare sådan casually splitter mit forsvar. Altså, det var imponerende godt lavet. Oh my days, Wolves var tæt på at gøre det til 2-0 der, og de gør det til 2-0. Holy fuck, der er niveauforskel. Der er kæmpe niveauforskel, og det er virkelig lidt trist. Det er lidt trist det der med, at jeg kan smadre et hold på legendarisk og blive smadret på ultimativ, fordi så skal vi lige finde den der midt imellem, du ved, som der bare ikke er sindssygt godt spark ud fra. Jeg kunne ikke lige se, hvem det var faktisk, om det var Ruben Neves går ud fra, der var i hvert fald med den sparkteknik. Og ja, jeg havde egentlig læst den, stiller mig ind foran med Chilwell, men ja, den når skulle lige at gå over ham. 2-0 til Wolves her, mand. Det ser ikke godt ud. Det er en god bold, det der til Ronaldo. Kan lige chip den over, Jose? Det var så tæt på. Det var muligheden for at komme tilbage i kampen, det der. Bare en dårlig aflevering, det der. Det er godt fundet tilbage til gengæld. Fekir lægger den videre til Ronaldo, og så skal den være der. Come on, man. Jose Sarr, god redning. Sterling med indlægget. Lægger til Fekir. Ikke helt godt nok, Kovacic. Dembélé. Og vi rapper den perfekt. Og Ronaldo, han kommer på returen. Come on, man. Vi er bag igen et grønt tegn på den med Dembélé. Synd, den ikke går ind, men heldigvis er Ronaldo vågen, og vi får også den her gang meget heldigt. Meget, meget heldigt, den falder lige på fødderne, når Ronaldo der. Vi får et returmål, eller en mål på, ja, et mål på en repost, hvilket er, ja, så står vi 1-1 med Wolves på den konto, kan man sige. Det er faktisk godt spillet, det der. Wolves, det er så godt spillet, og det er så vanvittigt godt reddet ind på stregen. Og så er Thiago Silva. Come on, please, giv os din sidste mulighed her. Dommer, nej, okay. Eller faktisk bare fløjt af nu. Du må meget gerne fløjt af nu. Alligevel, nu har vi mistet bolden. Nu har vi ikke mistet bolden. Nu. Okay, han skulle nok fløjt frispark der. Anyways, man har fløjt til halvleg. 2-1 til Wolves, står den her. Vi startede rigtig dårligt ude. Wolves kommer hurtigt foran 2-0, sætter pres på. Jeg synes, vi er kommet lidt mere med her til sidst. Udover det mål, vi har scoret, så har jeg også generelt haft nogle optræk til nogle muligheder i hvert fald, som der bare ikke lige er kommet det helt sidste ud af. Så jeg er stadig faktisk rimelig optimistisk omkring, at vi godt kan få et resultat med herfra. Ja, det er skidt bold af mig. Godt spillet det der også af Wolves, og godt taget Mendy, mand. Ja, det var ikke så godt lavet af mig. Skal spille den bedre op der, og generelt i anden halvleg har jeg ikke haft noget som helst indtil videre. Der har de virkelig haft styr på den Wolves, hvilket også er lidt træls, fordi jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre rigtig bedre. Jeg burde egentlig have sat en bedre bænk faktisk, fordi vi har kun rigtig en mount, og Aubameyang at skyde med sådan offensivt. Og ingen af dem føler, at sådan rigtig vil gøre en stor forskel, hvilket faktisk er virkelig trist. Jeg ved ikke rigtig, om vi burde fortsætte sådan her måske. De spiller den latterligt godt rundt Wolves lige nu. Ej, hvor er det smukt spillet. Ja, der er fair fucking play. Fair fucking play. Og det er det, jeg mener. Det er bare svært at få bolden fra dem, fordi det er som om, at de spiller den lige rundt, og så er det som om, at ja, når man spiller på ultimativ, så gør de bare det der med en gang imellem. De skruer lige op for tempoet en gang, og det er som om, de bare kan score mål for sådan, de har lyst. Altså, prøv at dyrke lige de der kombinationer der, løbende for hinanden. Ja, der er ikke så meget at gøre der. Fuck, det er noget lort det her. Det er faktisk virkelig, virkelig noget lort. Hvad fanden kan vi gøre? Altså en fedt formationsskift måske. Bare smide alle mand frem. En klassisk 4-2-4, tænker jeg. Hvor end den så er henne. Den plejer at være hernede. Nej,
Hvor fanden er den hen? Den er der. Okay, så hvad gør vi? Spiller Mount. Dembélé ud på kanterne måske. Op foran. Auba. Ronaldo. Fekir, Kovacic på midtbanen. Måske en Conor Gallagher i stedet for til at drive den. Og ja, ærligt, vi har ikke rigtig mere at skyde med faktisk. Aubameyang. Får bolden her. Dembélé. Outside of the foot shot. Åh, oh, den går lige forbi. No chance, den gik lige forbi mål, den der. Det, hvis den var gået ind, så havde vi haft et reelt godt, en reelt god chance for at få et lavt comeback. Vi kan stadig nå det nu, men det der, det havde eddermame været en god kickstarter. Og igen bare en god aflevering. Og igen bare godt spillet. Altså, what the fuck is going on? 4-1 her. Og igen, åh, det er så irriterende. Det er så irriterende. Fordi fair play, de har bare været bedre Wolves, men det er det der med, at vi går fra at smadre et hold på ultimativ, eller undskyld, smadre et hold på legendarisk, til at blive smadret på ultimativ. Virkelig ønsker der bare et stykke lige midt imellem, men ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Måske er det også bare, at man skal træne det lidt, man skal blive lidt bedre, fordi jeg synes egentlig også, at vi har haft optræk til noget okay spil her i kampen. Det er mere bare som om, at lige en chance! Ja da, vi tager det. Men prøv at sige igen, jeg har egentlig ikke haft problemer med at skabe chancer. Nu har vi scoret 2 mål, vi har haft okay muligheder ud over det. Og optræk til chancer generelt. Problemet er mere det der med, at når Wolves lige gør sådan her på en knap, så spiller de bare lige med 20 gange højere tempo, end jeg kan forsvare i hvert fald. Og det er det, der har gjort, at de har scoret 4 mål, basically. Så fair play, respekt til Wolves, 4-2 taber vi altså her. Og det viser også bare, at der måske lige er lidt vej nu. Men fair play, vi fik det der prøvet af, og det synes jeg også er fedt. Fordi det er heller ikke fedt, at jeg bare sidder og vinder alle kampe hele tiden. Så det er fint nok lige at få det modstand. Det skal der selvfølgelig også til. Right. Og med det, mine damer og herrer, så er der Carabao Cup, står for døren mod Manchester City. Vi skal åbenbart, ligesom i virkeligheden, skal vi ud med Manchester City. I Carabao-koppen tidligt i turneringen også. Den kamp, det er i hvert fald nok en kamp, jeg ikke kommer til at spille ultimativt. Lad os sige det sådan. Og det er heller ikke en kamp, jeg kommer til at spille i den her episode. Fordi, mine damer og herrer, som sagt, så var det altså alt for den her episode her. 4 kampe blev det til. 2 kampe spillet fuldt ud. En af dem der på ultimativ. Woo, let's go. Og 2 af dem med det her højdepunkter, som jeg kommer til at bruge meget mere fremover, fordi det var vildt fedt. Så shout-out til EA for det. Shout-out til alle jer, der har set med. Er der ikke at sige, indtil selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nåede videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på videoen. Subscribe til mere. Og vi ses.